Hej. Her er lige en lille hilsen fra vores træningslejr på La Santa. Vi har det rigtig godt. Vi knokler hårdt. Det er det. Kig op, piger. Freja, kom nu. Åh, tiet langsomt. Vi har rigtig mange træninger og spillet en træningskamp, som vi godt nok tabte, men vi fik rigtig meget ud af. Ja, og vi skal så ud og spise sammen her i aften, og ellers så går det sådan bare med at hygge sig og lære hinanden at kende, så det er skide godt.